Hej allesammen, og velkommen til endnu et nyt afsnit af min single player. I tænker nok, hvorfor er den her video ude? Sagde du ikke, at du skulle til Florida? Og alt muligt, hvordan kan du så lægge video op? Jo, ser I, den her video, den er pre-recorded. Så det her, det er noget, som jeg har lavet. Eller den her video, det er noget, som jeg laver, inden jeg tager til Florida. Inden jeg tager til Florida. Så den er pre-recorded, og den kommer simpelthen op, så der er en lille smule content, mens jeg er væk. Så det bliver en kort episode, i og med at jeg ikke har så meget tid. Men må ikke, at vi nok skal finde et eller andet sjovt at lave. Selvfølgelig skal vi da det. Så det vi skal lave i dag, nu tænker jeg nok, nu har vi allerede fået lavet det her. Men vi bruger det jo ikke nu, før vi har alle tingene. Så det vi gør, det er, at vi skal have flyttet alle tingene frem og tilbage. Eller ikke frem og tilbage. Vi skal ikke have dem tilbage igen, men vi skal bare have dem herover. Så vi flytter lige hurtigt alle tingene, og så vender jeg tilbage lige om lidt. Så har vi fået flyttet det hele over, og jeg har fået sat nogle crafting tables, og jeg har fået sat nogle furnaces. Så nu er vi faktisk bruge det her som vores main storage rum. Og jeg kan se heroppe, at der skal faktisk være noget, fordi man kan nemlig kigge op imellem her, og det havde jeg ikke lige tænkt på, da jeg lavede det. At her, der kunne man kigge op imellem og se bag de her slabs her, at der rent faktisk mangler nogle blokke. Men det gider jeg altså ikke at lave lige nu, det må vi lave på et andet tidspunkt. Men noget som jeg tænker vi skal i den her episode her, det er at prøve at tage til Nether. Og I tænker nok, jamen det er jo bare lige at få noget obsidian og så lave en Nether-portal lige her, og så bum, så til Nether med os. Nej. Sådan kan man ikke gøre det, når man skal til Nether. Der er nemlig sat en Nether-portal på mappet i forvejen. Og det er fordi, man i Nether der er der sådan en ø. Og udover det, så er der bare kun lava ud over det hele. Der er ikke rigtig noget sådan, altså mange øer, og der er ikke rigtig nogen bjerge og sådan noget, man kan løbe rundt, ligesom i det normale Nether. Der er en ø i midten af det hele, og så alt andet, det er lava. Så vi skal ind på den ø. Og for at komme ind på den ø, så altså vi kan selvfølgelig lave en portal her, spawner vi midt op i luften over noget, en masse lava, og så blokker vi os hele vejen over til øen. Men det nemmeste er altså at finde den der portal, som allerede er på mappet, og så på den måde komme over til øen og så lave en portal her. Eller så skrive koordinaterne ned og så blokker os over herfra, sådan, så vi kan lave et minecart, eller ikke et minecart system, men sådan et noget gangsystem ind i Nether, sådan så vi kan komme hurtigt rundt på mappet. Det kunne være rigtig dejligt, så det har jeg tænkt mig at begynde lidt på. Så vi skal selvfølgelig ned og have noget obsidian til at lave vores egen portal på et tidspunkt. Men lige til at starte ud på, så tænker jeg altså bare, at vi skal have fundet den her den her portal her, og så må vi ligesom lige finde koordinaterne og skrive dem ned og så tage derover. Men som I kan se her, så har jeg gjort det lidt pænere. Eller det ved jeg så ikke, om jeg har. Jeg har gjort det lidt mere enkelt herinde. Så nu er der to kister, og der er ikke rigtig noget i, som I kan se her. Men ja, og så sengen, den er sat i midten. Så det her, det er bare vores sovehus nu. Og så har vi alle vores kister herover. Det er i hvert fald planen. Men som sagt, vi skal prøve at tage det neder. Og jeg ved godt, hvor koordinaterne er til den portal. Problemet er bare, at det er helt over i den anden side af mappet. Altså helt over i det andet hjørne. Vi er jo i det ene hjørne, her hvor øen er. Vi er jo tæt på alle de der kanter, der er ude ved vandet. Så vi kan nemt komme ud til enden af verden. Men hvad hedder det? Problemet er bare, at den her portal her, den er i den anden ende. Så det er ikke så godt. Det er faktisk slet ikke særlig godt. Men ja, nu må vi prøve at tage det over. Og så prøver vi at finde portalen. Og så må vi se, hvordan det går til. Så vi prøver at tage til Nether. Vores armor, det er fint. Nu skal jeg lige huske, hvor jeg ligger tingene. Her, vi kan altså ikke lave diamond armor endnu. Sådan rigtigt. Vi kunne selvfølgelig gå ned og mine lidt mere. Men jeg tror altså, iron armor, det klarer det fint. Diamond svær, det er også helt fint. Måske skulle vi lige have, vi kan ikke have vand derind. Vi kan ikke lave potions endnu. Hvad kan vi så gøre, hvis vi er ved at dø? Vi kan ikke gøre noget. Desværre, så må vi dø med det vi har. Det overlever vi vel. Det er jo ikke enchanted eller noget, det er jo ikke sådan skidesvært at skaffe. Men ja, vi prøver at løbe over. Vi prøver at løbe over til hvor er det, hvilken vej, det er den her vej. Super,
prøver at løbe over til den anden ende af mappet. 8000 blocks foran os. Here we go. Det bliver en lang rejse. Så ja, afsted med os. Vent lidt, jeg har glemt en båd. Never mind. Vi tager afsted lige om lidt. Okay, sådan her. Og jeg tænker lige hurtigt, at vi kan lige hurtigt bruge det her bone meal på vores farm, inden vi tager afsted. Fordi så kan det være, at vi lige kan få en masse mad med på vejen. Fordi det kan nok være, at vi bliver ret sultne, når vi tager afsted. Faktisk, så hvis vi kommer forbi de der ø, eller de der det område, hvor der er en masse farme, så kan vi jo tage en masse gulerødder med os. Det kunne jo være rigtig godt. Det kunne vi faktisk godt. Skal vi gøre det? Vi tager i hvert fald det her med. Og så tager vi afsted ud på opdagelse. Woohoo! Men vi laver lige pit stop ved, ved øerne med gulerødderne. Super. Okay, vi er kommet over til der, hvor de her farme er nu. Okay, og jeg har fundet koordinaterne frem til, hvor den her portal den er henne. Jeg vil lige hurtigt over og finde der, hvor gulerødderne de er. Men jeg har fundet koordinaterne frem, og okay, vi løber bare ned her. Ja, jeg har fundet koordinaterne frem, og vi kan se koordinaterne her. Det er vores koordinater lige nu. Og som I kan se, så er vi på 3600. Og portalen den er ved 1800 og 700. Så der er lidt vej nu. Er der ikke nogen gulerødder et eller andet sted? Det kunne være rart. Jeg kan ikke det der. Hør. Nej, okay, never mind. Det kunne vi ikke. Der er masser af gulerødder. Det er paradis. Woo. Okay, vi farmer en masse af dem her, og så løber vi hurtigt videre. Så yes, vi ses lige om lidt. Woo. Hey, drenger og piger, kan I huske det her? Oh god. Ej, hvor har vi været fine, hva? Jeg lige kæmpe blomster. Nå, hvor er det, vi skal hen? Vi skal nedad i den ene, og nedad i den anden. Okay, vi skal skrotte den her vej. Den der vej skal vi, så vi skal faktisk over marken igen. Dammit, vi kom derovre fra. Vi skal den her vej. Okay. Well, jeg tænker bare, at vi løber, og så så må vi se, hvornår vi er der. Det kommer til at tage lang tid, det her. Jeg tror snart, vi er der. Uha. Der er faktisk ikke så langt igen. Det her, det er rigtig nice. Vi mangler kun lige 500 blocks eller sådan noget. Det vil sige en halv kilometer. Den der vej. Og så er vi der faktisk. Imponerende. 200 blocks den der vej, 300 blocks den... Ej, ikke 300 blocks den vej. Jo, 300 blocks den vej. Oh god. What is this? Vi vil væk. Væk. Jeg glæder mig til at se, hvordan den her portal den ser ud faktisk. Om det bare er en normal portal, eller hvad det er. Men ham, der har lavet mappet, han... Jeg tror bare, han har stillet en eller anden portal. Det får vi at se. Det bliver ret spændende. Det må næsten være på en eller anden sti. Jeg håber, man kan se den i hvert fald. Og der er bare zombier over det hele. Vi vil væk. Halløj. Okay. Lad os prøve det op på toppen af den her bark, og så se, om vi kan finde den. Det kunne være interessant. Jeg har aldrig nogensinde set den her portal før. Uha. Og jeg kunne heller ikke finde nogle billeder af den. Sådan, om det bare var en normal portal, eller om det er sådan en mega awesome, sej portal, eller hvad det er. 1800, 700. Den skulle være lige hernede. Og jeg ikke kigge på Enderman. Jeg vil faktisk gerne have Enderpulse, det når vi skal til End. Så vi nakker ham lige. Lækkert. Der var en mere. Der er også en deroppe. Men nu skal vi lige se, om vi kan finde portalen. Om den overhovedet er her. 1800, 700. Kan det længere den her vej? Skal vi lige tage den her? Hvor blev den af? Teleporterer den så bare væk? Ja, den gjorde. Okay. Måske skal vi bare følge stien. Vi følger stien. Det kan være, vi kan finde den. 768. Der har vi den jo! Okay. Og det er bare en normal portal.
Det er det altså. Okay. Okay, drenge og piger. Det er det øjeblikket, vi har ventet på. Jeg håber ikke, der er noget sindssygt derinde, som vi starter lige ved. Men nu prøver vi at gå ind. Vi starter nede under jorden. På lag 73. Det kan være, vi er op over. Næh, 73. Lag 73. Der burde vi meget gerne skulle grave nedad. Nu prøver vi. Okay, vi skal lige holde her nogen. Okay, det her er meget, det her er meget spændende faktisk. Må vi så kommer ned til... Det kan også være, at vi er inde i sådan en bjerg, at vi bare skulle grave til siden. Nu prøver vi at grave ned på lag 70, tænker jeg. Hov. Nå ja. Vi er på 97, så skal vi nedad. Okay. Og jeg vil ikke grave ned i noget lava helst. Hvis I kan følge mig i det. Det kunne ikke være så rart. Hvor langt man der er. Vi er på lag 82 nu. Hov, nu kommer jeg til at tage et screenshot. Det var ikke meningen. Okay. Hvis vi ikke snart rammer noget, så graver vi ud af til siden. Eller så laver vi et lille klip, tror jeg. Der skulle da meget gerne begynde at være noget på lag 60, skulle der ikke? Og det vil jeg mene. Hvad hvis vi graver til siderne? Kom så. Okay. Okay, jeg ved ikke lige, hvordan... Hvorfor spawner vi herinde? Det er da irriterende. Det skulle meget gerne være sådan en stor ø. Så... Hvad nu, hvis vi graver op nu? Jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg graver mig lidt rundt omkring. Og så, ja... Så må vi lige se, hvordan den her, det her står til. Ja, vi prøver også lidt frem. Og så hvis jeg finder noget, så ja, så må vi lige se. Nu står vi herinde. Det er jo også nice. Men vi prøver lige at lede efter noget. Oj, se. Jeg tror, vi kan komme op her. Der er ikke noget farligt, vel? Wow. Okay. Wow. Har det været meningen, at vi skulle spawne ind i den? Ej. Prøv nu at se her. Prøv at se her. Jeg var nemlig gravet op til den her portal her, for at se, om vi kunne grave videre op. Så jeg havde blokket mig op hele vejen, og så fandt jeg det her, og så tænkte jeg, okay, lad os prøve at grave os op. Og så kom vi op her. Så hvad hvis vi smadrer den her? Kommer vi så... Okay. Jeg vælger. Okay, ved I hvad? Jeg er træt af de her... Sådan der. Super duper. Så det her, det skulle åbenbart være nether. Jeg vælger. Og er der ikke nogen quartz rundt omkring? Altså, jeg ved godt, der er dem her, men... Er der ikke nogen quartz? Kan man ikke lave de her om til quartz, hvis man miner dem? Nej, det kan man ikke. Hvordan får man så quartz? Nej. Det må vi lige holde jer undersøgt. Nå, men det her, det er simpelthen nether. Og hvis vi kigger ned af her, sker der så noget vildt. Du kan se, der er det store lava, den store lavasø. Kan vi lige hurtigt sætte den her op? Ja. Okay, men vi skal altså have fundet nogle quartz. Det vil jeg rigtig gerne finde. Wow, okay, det lagger ret meget her. Der er i hvert fald glowstone deroppe. Det må være en... Hold da kæft. Ja. Der er også glowstone her. Det vil jeg faktisk gerne lige have noget af. Jeg skal bare lige passe på, at vi ikke kommer ned i noget lava. Sådan der. Okay, det var måske lidt for meget, den der render distance. Okay. Men nogle quartz, det kunne altså være rigtig dejligt. Hmm.
vi kan finde det. Det ved jeg sgu ikke. Det ved jeg sgu ikke. Det må jeg lige hurtigt have undersøgt. Men det her det er i hvert fald nether. Og jeg synes det ser rigtig rigtig sindssygt ud faktisk. Skal vi prøve at kravle op på toppen af den der vulkan der? Det er nok ret svært at komme derop. Det ser ikke rigtig ud til at der er nogen veje derop. Oh god. Okay. Hvad ved du, mand? Så kom an. Ja, hvad kan du? Skal vi lige have det her fightet vores første? Ej, come on. Hallo. Okay. Den er lidt... Oh. Ja, kom så. Vi kan bare ikke ramme den, eller hvad? Oh god. Sådan der, der var den. Det var den første. Får vi så sådan en, ja, vi fik en. Lækkert. Lækkert. Okay, vi skruer altså lige hurtigt ned for hostile creatures også. Jeg vil rigtig, rigtig gerne finde nogle quartz. Det kunne virkelig være rart. Men hvor fanden de er, det ved jeg ikke helt. Jeg kan lige prøve at løbe lidt rundt og kigge efter det, men hvis der ikke er nogen, så ved jeg ikke lige, hvad vi gør. En verden uden quartz. Uha. Oh nej. Ej, der må der være nogen quartz. Det finder vi lige ud af. 2 sekunder. Så jeg har kigget ret meget rundt omkring, og jeg kan altså ikke finde nogen quartz. Og så er der også en anden lille ting, som jeg gerne lige vil sige. Det er, at jeg har læst inde på det der opslag, og lidt research og så videre omkring mappet, at hvis det er man heller ikke vil være her, eller hvad man nu kan sige, så er der altså også normalt world, hvis man løber 1200 blocks væk. Det vil sige minus eller plus 1200. Så det vil sige vi er i midten cirka lige nu. Men hvis vi løber 1200 blocks en af de her veje, så kommer vi altså ud til normalt world. Så jeg tænker lidt, at der må vi ud med det samme. Så hvis vi nu løber tilbage til... Hvad er det, det hedder? Ja, hvis vi nu løber tilbage... Nu prøver vi at tage den her vej, så lad os håbe, at vi ender det samme sted. Jeps, super. Det var det helt samme sted. Så hvis vi nu løber tilbage til der, hvor vi kom fra, og vi så prøver at sætte en portal op i vores hus, så prøver vi at se, hvordan, hvor vi havner, og hvordan vi kommer ud til det der normale world. Fordi det var lidt fucked up, at der ikke er nogen quartz, synes jeg. Det er ikke så nice. Det kan vi jo ikke bruge ind til noget, så. Plus, at der heller ikke er nogen withers overhovedet, så det er lidt... Altså... Nether, det er lidt fucked up, vil jeg indrømme. Men altså, den normale verden, det er ret cool. Jeg tænker, hvis vi på et tidspunkt skal lave sådan noget som... altså, nogle farme som... Ja, hvad for nogle farme egentlig? Sådan nogle... dem der under vandet. Hvad er det, de hedder? Det har jeg glemt, hvad hedder. Guardian Farm. Det er det, det hedder. Hvis vi på et tidspunkt skal lave en Guardian Farm... Så kan vi altså også lave den uden for mappet, fordi vi bor jo ikke særlig langt fra hvor mappet det ender. Så det er altså ikke noget problem. Men jeg tænker altså, at vi løber tilbage, og så prøver vi at sætte en portal op. Vi skal lige have noget obsidian nede under jorden først. Men det er jo nemt nok lige at skaffe. Vi har jo en diamond pickaxe, så det får vi gjort. Men nu løber vi tilbage, og så så må vi se på det til den tid. Jeg har nu skaffet 10 obsidian, sådan så jeg kan lave en portal, og vi skal faktisk til at tænde ned, og problemet er bare, at vi har ikke flint til at lave en flint and steel, så det skal jeg lige hurtigt have skaffet, og så skal vi til at... Øj, der er en ocelot. Nøj, nice. Well, jeg skaffer lige noget flint, og så kan vi få lavet den her portal. Jeg tænker bare, at vi sætter den op. Hvor kan vi egentlig sætte den op? Vi kan bare sætte den op her, tænker jeg. Så jeg skaffer lige noget flint, og så er jeg hurtigt tilbage. Så jeg går ned under minen, eller ned i minen, for at finde flint. Men se, hvad jeg fandt herover.
Tada, der er diamanter. Men vi skal lige holde her noget flint, og så... Vi kan faktisk lige tage diamanterne først, tænker jeg. Og så vender vi tilbage til flinten. Vi skal bare ikke lige dø. Det gider jeg ikke. Der var 1, 2, 3. Okay, der var 3 diamanter. Før nej, der er ikke flere, vel? Det kunne være ret cool, hvis der lige var det. Men jeg kan ikke rigtig se flere. Så vi går over og tager en masse flint. Og så går vi ovenpå igen. Og ja, så får vi lavet den her netherportal. Gæt, hvad der var inde bag det her. Gæt lige en gang. Jeg tror ikke, jeg behøver at gætte. I kan vist allerede se det. Der var diamonds. 1, 2, 3. Der var også 3, var der ikke? Jo, der var også kun 3. Okay, så vi har fået 6 diamonds af at skulle gå ned og hakke flint. Det er da meget godt gået. Det synes jeg da. GG. Nice. Så er vi oppe igen. Vi kan sætte den her på plads. Så det gør vi bare, tænker jeg. Ja, vi kan sætte den herover. Her, der kan vi sætte den. Jeg vil faktisk gerne have den her ud. Jeg ved ikke, det er bare mig. Jeg vil gerne have den der væk. Og så kan vi sætte... det er lige først sat forkert. Sådan der. Dung. Dung. Dung, dung. Super. Og vi laver en flint and steel. Jeg vil ikke have min diamonds med derind. Nice. Super duper. Der har vi vores end på... Eller ikke end, sorry. Nether portal. De her blocks her, dem sætter vi herind. Sådan der. Og jord, det kommer derop. Nej. Dernede. Drops, det har vi herover. Se selv, jeg er allerede i gang med at blive vant til, hvor tingene de skal ligge. Diamonds. Der. Så har vi lidt flere diamonds. Vi har i alt 10 diamonds. Okay. Okay, jeg vil gerne have noget med cobblestone ind, når vi går derind. Sådan der. Så har vi lidt af det. Den her, den kan vi lige lægge herop. Er der andet, vi skal have med? Det tror jeg ikke. Vi har masser af mad. Men vi burde havne lige over lavaen. Og... jeps. Her har vi lavaen. Og vi kan ikke se noget border. Vi laver lige hurtigt. Okay, det er det rigtig, rigtig farligt. Men vi laver... lige hurtigt sådan en her, så vi ikke falder ned. Tænker jeg. For jeg vil gerne lige have det plads at arbejde på. Det her, det bliver et spændende projekt. Vi får lavet. Vi skal nemlig ud til det normale nether. Ja, ja. Så derfor... nu skal lige have noget plads. Og... sådan der. Blocks der. Okay. Så. Koordinater. 800. Der går den op af. Så hvis vi går den der vej ud. Render distance far. Kan vi se noget? Ja, der kan vi se væggen. Der kan vi faktisk se væggen. Og det er pissegrimt. Men vi skal lige derud. Og der er pisse langt. Jeg håber fandme ikke, der kommer en ghast. Okay. Og det er mod syd. Fair nok. Så. Det vi gør. Det er at vi bygger en station her. Og så kan vi vi bygger en station her over lavaen. Ud af et eller andet site. Og så kan vi have minecarts, der kører ud til de forskellige steder. Så vi skal have en minecart, der kører ud til det normale. Vi skal have en minecart, der kører ud til, til øen vi har. Så skal vi have en minecart, der kører ud til en masse forskellige ting rundt omkring på mappet og så videre. Så vi skal bare have en station i det hele taget. Men allerførst, så skal vi ud til den der ø. Og det tænker jeg, at vi gør med en timelapse.
Jeg har lige hurtigt været tilbage for at kunne crafte en ny pickaxe, og nu skal vi til og er herud igen. Og jeg vil ikke falde ned, så vi løber i en straight line. Uha. Og så skal jeg sige noget, når vi kommer derud. Og det er, at I hundrer jeg sikkert nok over, hvorfor jeg er begyndt at grave ind i væggen her. Og det er simpelthen fordi, eller jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men det er simpelthen fordi, at herude ved den her væg, som I kan se nu, der er vi på minus 1000, tror jeg nok. Vi kan lige prøve at tjekke, når vi kommer derover. Men for at vi kommer over til den normale verden, så skal vi over ved 1200. Det her, det er 1024 faktisk. 23-24. Så vi skal over ved omkring 1200-1300, for at vi kommer over til den normale verden. Og der er jeg allerede begyndt at grave lidt over af, som I kan se her. Det begyndte jeg lidt af i min korte timelapse. Og vi har fået taget noget glowstone. Der er også noget her, hvis vi lige pludselig skulle have mere. Men ja, jeg har taget noget af det herover, som I kan se. Her var der glowstone. Og jeg tænker altså, at vi skal grave videre ind. Jeg har gravet mig helt over til 1160. Og jeg hentede som sagt lige en ny pickaxe, fordi den her den går i stykker om ikke så længe. Vi har 128 uses tilbage. Men jeg tænker, at vi graver, indtil vi finder noget. Og så bliver det spændende. Fordi så skal vi ud og have nogle quartz. Så det glæder jeg mig til. Okay, vi er ved 1230. Og det var mellem 1200 og 1300. Jeg tror, det var 1250. Oj, nu kan jeg høre en gæst. Så må vi faktisk være tæt på. Kan det passe? Det er i hvert fald ikke 1250. Ellers så er det. Det kan også være, at vi bare er inde i et bjerg lige nu. Det ved jeg ikke. Finder vi noget? Oh yeah! De første quartz, yes! Sådan, vi skal lige hurtigt herned. Ej, hvor er jeg glad. Hvor er det dejligt endelig at have fundet det normale nether. Det har jeg fandme... Ej, ja. Det er dejligt, det her. Super duper. Så kan vi rent faktisk få nogle quartz her. Ej, hvor dejligt. Okay. Super. Well, jeg tror bare, at jeg vil skaffe mig en masse quartz nu. Og så synes jeg, vi skal prøve noget sjovt. Og jeg ved ikke, om... Nu ved jeg ikke, hvor mange af jer, der ser... der kommer jeg til at tage en screenshot. Vi scroller lige hurtigt ned for dem her. Hostile creatures. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der ser Mumbo Jumbo. Men hans Hermitcraft-video, der plejer han at lave sådan en mining-sektion. Hvor at han miner en team. Og så lader han sine seere gætte, hvor mange items han får af hver ting. Og nu tænker jeg, at nu bliver det nemt nede i nether. Fordi nu skal I nede i kommentarerne. På forhånd gætte, hvor mange quartz I tror jeg får. Og så lige om lidt, så får vi at se, hvor mange jeg rent faktisk har fået. Så gå ned og gæt lige nu. I må ikke snyde. I snyder kun jer selv, skal I tænke på. I snyder ikke mig, hvis I gætter helt rigtigt og sådan noget. Det er, ja. Jeg synes egentlig bare, det er lidt sjovt. Og så har I det også lidt sjovt med det. Så gå ned og gæt for jeres egen sjovs skyld. Så ja. Det tænker jeg i hvert fald kunne være meget sjovt. Og det er i hvert fald noget, som jeg godt kan lide at gøre på Mom på Jumbos videoer. Det synes jeg er meget hyggeligt. Så nu prøver vi med det her. Og så ser vi, hvordan det går. Så vi laver en mining session. Jeg har ikke så meget tid, som sagt. Jeg er på vej på ferie, og jeg har nogle afleveringer for. Men ja, jeg tænker, vi miner i en halv time. Nogle quartz. Vi skriver lige koordinaterne ned til det her. Hvor er det hen? Der. Vi skriver lige koordinaterne ned. Og så går vi videre og miner. Og så skal I gætte nu. Jeg håber allerede, I har gættet, men vi gætter, eller I gætter på, hvor mange quartz jeg får, og så ser vi lige om lidt. Au. Okay. Så, på en halv time, eller cirka en halv time, har vi fået det her. Og vi har også snakket en ghast, og vi har fået noget mere glowstone dust, ikke så meget mere, men en lille smule mere. Så vi har faktisk 4 stacks og 22 nether quartz. Hvis der var nogen, der gætter rigtigt, så er det ret imponerende. Men ikke snyde. Det er dårlig stil. Jeg gætter på, at der er nogen af jer, der snyder alligevel. Men sådan er det jo. Men jeg har altså fundet det her. Og jeg tænker altså også, at vi skal have nogle blaze rods, inden vi smutter fra nether. Så
Blaze spawner nogle steder. Måske. I don't know. Der er faktisk mere flere quartz her. Kan vi lige tage dem med? Oj, der er lava på den anden side. Okay, fair nok. Der var lige to quartz. Lækkert. Så er der en blaze spawner et eller andet sted. Den går længere ned her. Der er sådan en her. Åh, tænk nu, hvis vi kunne få et hoved. Okay, det kunne vi så ikke. Øv. Ikke endnu. Der er en blaze spawner. Der er noget glowstone. Okay, vi prøver at løbe her. Jeg vil ikke nakke den, fordi vi kan jo lave en blaze farm på et tidspunkt. Men jeg tænker lige, vi skal have nogle rods, hvis der kommer nogen. Der. Øj, der kommer mange. Vi har jo ikke... nej, vi vil ikke brænde. Vi fik faktisk en. Into fire. Cool, nej. Jeg vil gerne lige have nogle stykker. Jeg vil gerne lige stå og farme her lidt. Men jeg tror altså, at den her video, den er ved at have varet rimelig lang tid. Jeg tænker lige hurtigt, vi kan tage... Skal vi lige tage en med? Vi kan lige tage en med hjem. Okay, der var en gas et eller andet sted. Kom så, drenge og piger. Vi kan godt lige få en blaze med. Ja, der kom en. Giv mig en rod, som ikke falder ned. Der var ikke nogen. En mere. Kom så. Vi har i hvert fald fået en masse ting, så det er super dejligt. Og jeg har skrevet koordinaterne ned, så vi kan godt finde tilbage. Hvorfor kommer der ikke nogen? Hallo? Kom så, vi kan godt kigge væk, hvis det er. Hjælper det? Vi er faktisk også kommet i level 30. Ej, hvor dejligt. Så kan vi enchant. Øj, der kom nogle stykker. Skal jeg lige love for. Vi fik ikke en eneste. Var der ikke tre? Nakkede jeg seriøst lige tre uden at få en? Det er lidt nederen. Hvad hvis vi løber lidt væk? Der er også quartz her. Dem kan vi også lige tage, inden vi smutter helt. Og så kom lige med en blaze mere. Og så... Ja, der kom en. Der kom en. Det kan man høre. Hallo? Ja, ja. Kom med en rod. Tak. Så smutter vi herfra. Jeg skal lige finde... Oha. Oha. Den kan vi godt lide, den der. Hallo? LOL, den droppede... Ej, GG. Det er jo for nemt. Wow. Wow, okay. No, nice. Det er faktisk rigtig nice. GG. Så vi har allerede fået et hoved. Vi er allerede på vej til at kunne nakke en wither. Ej, hvor cool. Well, kan jeg nu finde vej tilbage? Det hjælper rigtig meget lige at sætte den blok, kunne jeg mærke. No kappa. Jeg er ret sikker på, at jeg godt kan finde tilbage. Jeg tror, hvis jeg ikke tager meget fejl, og hvis min stedsans ikke fejler vildt meget, så skulle det meget gerne være lige her, hvor vi kunne komme op her. Yes. Super. Og så, hvad var det så? Det var den her vej. Så har jeg nemlig grædet sådan en lille sti her ude i kanten, hvor man kan løbe. Ja. Okay, og så er det heroppe. Super duper. Jeg tænker, at vi løber tilbage til vores base, får lagt tingene ind i nogle kister, og så må vi lige se, hvad vi gør. Se, vi har fået sådan en fin lille fætter med os hjem. Ej, hvor hyggeligt. Ej, hvor hyggeligt. Alt er nu lagt ind i kister. Vi har vores drops heroppe, som I kan se. Vi har tre blaze rods. Lækkert. To gas tiers. Vi er faktisk på vej til at have nogle masse ender pearls, så det er jo lækkert. Hernede har vi vores wither skeleton head. Tænkning. Hvad er det ellers, vi har lagt ind? Vi har lagt en masse af vores netherrack herind. Vi har lagt vores glowstone ind. Der kan vi lige holde her den der. Vores soul sand. Og alt vores quartz. Så det er jo dejligt. Udover det har vi lagt... nu skal jeg tænke mig om. Hvad er det ellers, vi har lagt ind? Der var vist en ting mere. Eller så var der ikke. Ja, det var det her svær, som vi fik fra en af de der... det var vist det. Well, vi slutter lige hurtigt af med at... der har vi faktisk ikke så meget af det her weed her. Så kan det være, at vi skal over og farme noget af det. Fordi vi har masser af carrots nu. Så jeg tænker lige, at vi kan rydde halvdelen her. Sådan her. Simpelthen. Og så kan vi smide det her på. Og så... jeg vil meget gerne nå at fodre mine køer, inden vi lige slutter episoden af. Fordi så kan det lige breed lidt mere. Så vi... Jeg tager lige hurtigt noget bone meal, smider lige det her derind. Carrots, ryger herind. Sådan der. Tager vi noget bone meal. Okay, vi har faktisk ikke særlig meget. Men vi kan godt lige hurtigt nå det lidt, tror jeg. Ja, super.
Hvor meget fik vi? Okay, 10. Må ikke det er nok? Okay, super. Lad os prøve at teste. Hvor mange køer har vi? Okay. Vi holder den bare inde. Okay. Der er en, der er ulige. Der var den. Super. Vi havde lige præcis nok. Eller ikke lige præcis. Vi havde 2 for meget, men vi havde i hvert fald nok. Så det var jo godt. Og rigtig flot. Ja. Men nu har jeg fået nok. Ej. Men vi skal til at afslutte den her episode. Så jeg vil gerne sige tusind tak, fordi at I har set med. Og som sagt kommer der ikke videoer op de næste 5 dage. Måske en uge. Fordi jeg netop er i Florida. Den her video, den er pre-recorded. Så ja. Det må I meget undskylde, men sådan er det. Jeg håber, at I har nydt videoen anyway. Smid den et like, hvis I kunne lide den. Det ville gøre mig rigtig glad. Også selvom jeg sidder over i Florida. Jeg følger med i det hele, så jeg er der. Jeg svarer på kommentarer det hele. Men som sagt, den her video er ved at være slut. Jeg vil gerne sige tak, fordi I har set med. Hej hej.